Så meget larmer en kineserspindel. Det er jo ikke alverdens. Det er lige til at overleve. 24.000 omdrejninger. ...300 hertz. Og 18.000 omdrejninger. Så det kører bare som det skal. Og det er så en kineser frekvensomformer. Og stop. En vandkøling. Super simpel. Kan sikkert ikke se ret meget på filmen nu her, men super simpel. Lille akvariepump. Virker bare som det skal. Så er der indgang og udgang der. Tag ikke ledningen, det er en testopstilling. Det må gerne se ud af helvede til. Så det bliver fræserspindelen på maskinen.